Nu er den. Hej. Mit navn går. Det er Mads Jordan. Du kender måske min far. Eller rettere sagt, min biologiske far, Michael Jordan. Og så tænker jeg måske, hvorfor satan er ham der hvid, ikke? Der siger jeg bare, det er maling. Jeg vil jo gerne vise jer nogle tricks, ligesom den gode gamle papper. Du kan bare se, det var lige en lektion der nummer 1. Og så kommer den. Sådan. Det var en finte, fordi jeg fik læst på det. Her er modstanderen. Du er lige modstanderen, ikke? Her er modstanderen. Her er modstanderen igen. Ja! Ja! Jeg vil se en delicious. Det så alt for i dag. Husk derude. Lev mens I gør det. Husk at elske mens I tør det. Rør ved mig, så jeg føler at jeg Nej, Mads. Tag min hånd og hold mig nær ved dig. Mads Jordan, tak mine damer og herrer. Lige ved næsten. Slå aldrig mand af hesten.